så er vi landet her i Dubai Lufthavn. Yes. Skal videre til Cape Town. Klokken den er 9:30 her, men hjemme i Danmark der er klokken 9:30. Nu skal vi simpelthen til at flyve videre fra Dubai. Mega spændende. Prøv at se, vi har fået en mega fed kasse her. Lidt beskidt rode. Hold da op. Så meget propper i ørerne og i hele kronen. Aldrig propper på mit hoved i hvert fald. Det var virkelig slemt. Men det bliver bedre lige om. Det var en lang flyvetur. Det var godt nok. Hold da op, men vi overlevede det, og det er virkelig dejligt varmt hernede. Det er 28 grader i dag. Det er solskin på. Så det er dejligt. Wow. Hvor er det vildt det her. Så vi er ankommet til min mormors hus. Vi har fået sommertøjet på, fordi det er helt vildt varmt hernede. Vi skal lige ned i tur til stranden. Man kan gå herned. Det er helt vildt smukt. Så yes. Men vi kommer selvfølgelig til at poste rigtig meget hernede fra. Der er sådan lidt, der er sådan 5 timer om dagen, der ikke er elektricitet og data og wifi og alt det der. Så vi vil se, hvor meget vi kan poste, men vi vil prøve så meget som muligt selvfølgelig.